Jeg har været sygdomsfri. Det har jeg jo hele tiden haft på fornemmelsen, men for 3,5 uger siden fik jeg at vide, at jeg var sygdomsfri. Og det var virkelig vanvittigt at få den eksamenskarakter, som man havde sat sig på. Det var sygt overvældende. Jeg havde sådan en idé om, at jeg ville high-five lægerne, og jeg ville danse rundt inde på mødekontoret. Og det gjorde jeg bare overhovedet ikke. Jeg græd. Og så blev jeg bare lammet i hele kroppen. Jeg kan huske, at jeg lænte mit hoved op af væggen bag ved mig. Altså jeg var bare... Det var så sindssyg en oplevelse. Og lægen, han var 20 minutter forsinket, og der nåede jeg allerede at græde 2 gange ude i venteværelset. Fordi det var simpelthen så ængsteligt at vente på det der svar. For jeg vidste godt i maven, at det var rigtigt. Min mavefornemmelse var god. Jeg skulle bare have den professionelle vurdering også. Og den var kudædme, at jeg er sygdomsfri. Og det vil sige, at jeg i dag kan sige, at jeg har bekæmpet kræft. Og det er noget af et privilegium. Fordi at det jo desværre ikke er alle, der får lov at sige det. Men det kan jeg sige. Mig og Joachim, vi har været på ferie i en uge nu. Jeg sidder faktisk i Kroatien lige nu. Det er vores sidste aften her. Og det har været en virkelig, virkelig god uge til at få lagt låg på den her oplevelse. Og sådan lige til at sluge, hvad der er sket det sidste halvår i vores liv. Men også til at kunne få lov at lægge det låg på og komme videre. Og få lov at snakke om, hvad vil vi nu? Hvad er det næste skridt i vores liv? Hvad har vi lyst til? Og det handler ikke om, hvad vi skal udrette, og at jeg skal ud og fortælle hele verden, at de skal have HPV-vaccine, og de skal passe på sig selv. Det er faktisk overhovedet ikke det, det handler om. Det handler bare om mig. Det handler om Joachim. Hvad vil vi gerne? Den her ferie falder på et rigtig godt tidspunkt, for jeg har erfaret, at når at man får lov til at stoppe med at kæmpe, så falder man om af udmattelse. Dagen efter jeg fik svaret, det vil sige den 3. maj, der tog jeg på arbejde, som jeg har gjort de sidste 3 måneder, hvor min krop har skulle hele. Og jeg var bare udmattet, og... Jeg tog det faktisk som et nederlag, at jeg ikke var helt op at køre. Heldigvis skulle jeg hen og snakke med min gode psykolog Birgit om eftermiddagen, og hun fortalte, at det faktisk er helt normalt. At man får så vild en forløsning, at man vælter om efter målstregen, ligesom maratonløbere vælter om efter målstregen. Og det var rart for hende at høre, at det ikke var unormalt, fordi jeg havde bare troet, at jeg skulle juble og feste og drikke cocktails og... bare fejre det her. Men det er som om, at men jeg tror også, jeg har indset, at den måde, man faktisk skal fejre det på, det er ved at fejre livet. Og det lyder garanteret mega kliché. Men jeg nyder bare hver dag af mit liv meget mere, end jeg gjorde før. Og det er mega fedt. Det er på sin vis også mega fedt, i stedet for, at der kun er få øjeblikke af ens liv, man ser frem til at nyde. Jeg nyder bare hver dag. Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er fedt, den lorte sygdom. Fucking ikke fik mig ned med nakken. Kræft er en bitch, og den fucker dig op. Men hvis du gider, hvis du kan orke det i dit hoved, så kan du godt få noget ud af det. Jeg tror faktisk ikke, jeg er den eneste kræftramte, der siger sådan. Du kan også vælge at grave dig ind i dig selv, og bare grave dig ned i sådan et dybt hul,
hvor der ikke er noget positivt. Det tror jeg på, at du godt kan. Men det tror jeg heller ikke, du bliver rask af. Men jeg er ikke ekspert, og jeg er ikke, okay, og jeg er ikke læge, og jeg er heller ikke healer. Det, jeg har gjort, har bare virket. Og den hjælp, jeg har fået til, det har virket. Og jeg er sygdomsfri. Jeg er sygdomsfri. Jeg er sygdomsfri. Hvad gør man, når at man bliver klaret sygdomsfri? Det viste mig, Joachim, ikke? Vores planer gik ligesom bare til onsdag den 2. maj kl. 9. Og alt derefter var sådan lidt... Det havde vi ikke tænkt over. Så vi endte bare med sådan at bruge selve dagen på at ringe rundt og skrive rundt til alle dem, som også ventede svar. Og så tog vi ind til byen og fik noget pissedyrt cafémad og sådan... Og bare nød, at den der byrde, den ikke skulle ligge om i baghovedet med sådan en, ja, du hygger dig nu, men hvad nu hvis du ikke er rask? Det var utrolig befriende, og det er det stadig. Jeg tror, den her ferie også, altså hvis vi ikke havde taget den her på den her ferie, så er jeg bange for, at vi måske var kortsluttet lidt. Altså hvis vi bare havde lavet hverdagen tage over igen, uden ligesom at få lov til ligesom her, og sætte os ned og bare tænke det igennem, uden at skulle tænke arbejdsopgaver, uden at skulle tænke på, husk at gå i seng, husk at få noget at spise, husk at alt muligt praktisk. Her der har vi bare kunnet sådan lægge låg på, og så bare sige, fuck, okay, sygt kapitel. Hvad fanden var det lige, der skete? Nu vil vi videre. Ikke også? Ja. Vi har lagt låg på. Sygt halvt år. Nu vil vi gerne videre. Ikke også? Ja. Ja. Nej, du skal gå ind igen. Nej. Og så har vi også brugt... Ja, jeg har vist sagt det en gang, men vi har brugt ferien på at tænke over, hvad vi vil nu. Og vi vil nogle ret fede ting, som omhandler mig og Joachim. Den omhandler ikke hele verden. Altså, for et halvt år siden... Vi har lige rundet, at det er et halvt år siden, at gynækologen sagde til mig, du skal komme herind og snakke med mig. Der er noget alvorligt på dine celleprøver. Vi har lige rundet et halvt år. Og selvom at det halvår har været... Der har været perioder i det halvår, der har været sygt lange. De 5 uger, jeg var i behandling, og jeg var i behandling hver eneste dag, de føltes, hver dag føltes som en uge, hver uge føltes som en måned. Det var... Fuck, det var en lang tid. Og så de sidste 3 måneder, hvor jeg bare har skulle hele, de er bare gået stærkt, for jeg har bare kørt på adrenalin og positivitet og tro på, at lortet gik, ikke? Det hele, det er der op til, at det er et halvt år siden. Og det fatter jeg ikke. Jeg fatter det simpelthen ikke. Men jeg har fået lov at have en masse fede tanker, og mange af de tanker har bare drejet sig om, hvad jeg gerne ville. Altså for et halvt år siden, inden jeg fik kræftdiagnosen, der var jeg sådan meget perfektionistisk, og nu skal vi have det her YouTube op at køre, og men vi skal også have børn, og vi skal også have familie, og vi skal også have det rigtige hus, og vi skal også have hunde, og det skal også køre på arbejde, og Joachim skal også have det godt, og jeg poster heller ikke nok på Instagram, og sådan alt var ikke godt nok. Og alt havde jeg en eller anden psykopat vision for. Og nu har jeg bare fået lov til at... Jeg har fået lov til at reflektere meget intenst over, hvad det er, jeg vil fylde mit liv med.
og hvordan jeg gerne vil føle. Og jeg har været til et kursus, som handler om indre værdier. Men det bruger jeg rigtig meget med tid på lige nu at tænke over. Og jeg indblander Joachim rigtig meget i det. Fordi ingen Joachim, ingen Frederikke. Og så snakker vi bare rigtig meget om, hvad vi drømmer om. Og det er så simple ting, som vi drømmer om en lejlighed med flere værelser end et værelse. Og hvor at der er plads til sådan en regnvandsbrusehoved. Fordi det vil gøre os glade, for så starter vi morgenen godt. Altså det er sådan nogle helt simple ting, vi snakker om. Så vi drømmer ikke om at skulle forandre verden. Vi drømmer bare om at gøre vores egen lille tomandsverden en del meget federe at være i. Og det har vi også fortjent. Så. Jeg tror godt, jeg kunne blive ved med at snakke de her emner. Og jeg kunne også godt forestille mig, at de næste videoer herinde bliver om sådan noget her. Jeg har rigtig meget på hjerte for tiden. Og jeg lader den her video slut her, fordi jeg skulle egentlig bare fortælle alle jer, der ikke har hørt det, at jeg fandme nede med er sygdomsfri. Og det er... Det er så vildt, at man ikke kan beskrive det med ord. Man kan bare beskrive det med taknemmelighed inde i sig selv.